Den her model fra Siemens har fået mærket Super Silence og vasker ved kun 44 decibel. Den passer derfor perfekt til dig, som har et åbent køkken hvor du med den her maskine kan blive helt fri for støj og larm. Modellen er udstyret med en behagelig belysning i maskinen, så du altid har et godt overblik, når du skal sætte i eller tømme den. Og har du super travlt, eller har du vendt fejl, så der noget i maskinen, som du egentlig skulle bruge, så kan du kort vasketiden ned med op til 66%. Det gør du ved at vælge Viospeed Plus, som du kan bruge på næsten alle maskinens programmer. Du får faktisk også mulighed for at fylde maskinen med hele 13 kuverter. Og skal den køre, mens du har gæster, og du for eksempel har et åbent køkkenalrum, så kan du slå natprogrammet til. Det her program vasker ved kun 41 decibel, så du hører den stort set ikke. Du får en overkurv, som er justerbar i hele tre niveauer, så du kan få udnyttet pladsen helt optimalt. Udover det, så får du hele syv programmer, som vil passe til alle dine behov, uanset om du holder en stor fest eller bare skal have klaret det mindre service. Hvis du ikke har så meget opvask, så kan du med fordel bruge programmet Half Load, hvor du kun benytter overkurven til opvasken. Som en ekstra bonus, så får du Aquastop. Den vil beskytte mod alle vandskader, uanset om det handler om en lækkende slange eller utætheder i maskinen. Siemens garanterer den her sikkerhed i hele maskinens levetid. Det er vigtigt, at du måler efter, om den vil passe ind der, hvor du har tænkt dig, at den skal stå. Og er der noget, du er i tvivl om, så sidder vi naturligvis klar til at hjælpe dig på telefonen.